Jeg har lige lavet en video til min Finally Fit Mind and Body deltager i dag, som handler om, hvad præcis sund og selvkærlig livsstil egentlig går ud på. Og det kan godt være, du tænker, jamen Karolina, er det det, som du lærer fra dig på hele dit forløb? Og jo, det er det. Det er det, som de lærer på forløbet. De lærer altså, hvad sund og selvkærlig livsstil vil sige, og de lærer også at få det skabt i deres liv, sådan så, at det ikke bare bliver endnu en fin teori, de kan stille på hylden sammen med alle de andre, og aldrig nogensinde gør brug af. Men alligevel, så er der bare noget virkelig powerfult ved at få det serveret på en fuldstændig lige til og ultra simpel måde en gang imellem. Og det vil jeg faktisk rigtig gerne dele med dig i dag, fordi jeg synes, det er så vigtigt. Det er noget, vi alle sammen bør vide. Ser du det, som rigtig mange af os forestiller os, når vi tænker på sund og selvkærlig livsstil, det er, at så skal vi træffe det sunde valg altid. Så skal vi gøre det selvkærlige altid. Vi skal spise de sunde måltider hele tiden, og vi skal sørge for at bevæge os hver dag, og vi skal få vores søvn, vi skal tage vores vitaminer og alle de andre ting, der nu er så sunde. Men det er faktisk ikke det vigtigste i sund og selvkærlig livsstil. Jo, det er naturligvis vigtigt at gøre de her sunde og gode ting for os selv, men det vigtigste, vi kan lære, er faktisk ikke at gøre det rigtige hele tiden. Det vigtigste, vi kan lære, er faktisk, hvad vi skal gøre, når vi ikke gør det. Fordi sandheden er, at der er ikke nogen af os, som kan gøre det rigtige hele tiden. Det er ganske enkelt menneskeligt umuligt, fordi vi er mennesker. Og det her, det er livet. Der sker ting og sager, der kræver vores opmærksomhed en gang imellem. Vi vil en gang imellem miste fokus, og vi vil en gang imellem opleve at have lidt mindre overskud, end hvad vi lige har det godt med at have. Så derfor så er det vigtigste, vi kan lære inden for sund og selvkærlig livsstil, er altså, og det her er jo altså også noget, som vi arbejder rigtig meget med på mit forløb, det er altså, hvordan vi hele tiden kan vende tilbage. Hvordan vi hele tiden kan vende tilbage til den sunde, selvkærlige livsstil, og vigtigst af alt, vende tilbage til os selv. Det er muligvis nok noget af det absolut vigtigste, du kan lære, hvis du gerne vil leve et liv, som du elsker, hvis du gerne vil have det bedre, hvis du gerne vil være sundere. Det er altså, hvordan vender jeg tilbage, når at jeg føler, at jeg falder af på den, tømmer hele slikskabet, gør alt det, som jeg har lovet mig selv, jeg ikke skulle gøre, osv. Altså, når vi mærker, at vi rykker os væk fra os selv, hvordan kommer vi så tilbage til os selv? Det er muligvis nok noget af det vigtigste, du kan lære, fordi når vi lærer det, når vi bliver virkelig seje til den sunde og selvkærlige livsstil, så kan vi altså finde ud af det her med og opdage, når vi har rykket os væk fra os selv, og vi kan finde ud af lynhurtigt at vende tilbage til os selv, altså tilbage til at behandle os selv med kærlig og omsorgsfuld behandling, altså være god ved os selv, gøre alle de her sunde ting for os selv. Så altså, der er ikke nogen af os, der kan gøre alt det her hele tiden, men vi kan lære hele tiden at blive bedre til at opdage, når vi rykker os væk fra os selv. Sådan, så vi ikke kommer så langt væk fra os selv, så vi pludselig opdager, at nu er der måske gået en måned eller et år, hvor vi ikke har gjort noget godt for os selv. Hvor vi måske har behandlet os selv rigtig hårdt og ikke spist ret god mad. Været der for alle andre, men ikke været der for os selv. Sovet alt for lidt, arbejdet for meget osv. Vi undgår altså at komme helt derud. Vi lærer altså langsomt det her med at hele tiden blive skarpere og skarpere på at mærke ind i, hvornår vi er på vej væk fra os selv. Og vi lærer, hvordan vi lynhurtigt kan vende næsen hjemad igen. Altså, hvordan vi kan komme tilbage til os selv og den sunde og selvkærlige livsstil. Det er altså muligvis skåret helt ind til benet noget af det absolut vigtigste, som sund og selvkærlig livsstil handler om i min optik. Hvad tænker du? Del gerne dine tanker.